Hvem der sidder på skabet? Get in there, baby. If you lose me in front, if you would get by, I'm trying to move in by, so I can see the speed of the door. Der er ikke engang nogen grund til at sætte stolperne i væggen, eller jorden, skulle jeg sige. Ja, bare park. Foran kilden, eller hvad? Man kan jo bare køre op, og så hylder den. Ja, kører bare. Op med dig. Der er rimelig støvet indeni. Ej, nu mangler jeg altså det udrykningshorn, det her du gør. Ja, det gør jeg. Det er, når I kommer ud, ikke? Ja. Åh, jeg tager spøgelser med ud. Ja, det sagde jeg til dig, der var godt med spøgelser med. Ja, man skal lige holde øje med, hvor man kører.
Super. Ja, jeg kan komme ud og redde igen lige herovre, ikke? Ja.